Hvad så sammen, og velkommen til min kanal. Det her, det bliver en 10 facts om mig, sådan så jeg lige kan lære mig lidt bedre at kende. Jeg er virkelig mange for at stå på ski. Fordi første år, vi var på skiferie, der kørte vi ligesom kun på grønne bakker, og så, når vi ligesom kører ned ad den, så drejer jeg ligesom af til højre, i stedet for til venstre, så jeg kommer ligesom ned på en blå bakke. Og jeg kan ikke bremse på det tidspunkt. Så jeg kører bare nedad med den der blå bakke, og jeg kan slet ikke bremse. Så jeg får bare mere og mere fart på, og så til sidst så falder jeg så ud over sådan en skrant og begynder at bløde fra hele siden af hovedet. Så det var ikke lige særlig fedt, og nu er jeg bare sådan blevet rimelig skrækslagen overfor det. Det andet fakt, det er, at jeg havde smør. Jeg kan slet ikke fordrage det, jeg synes det er så klamt. Jeg kan slet ikke lide det. Jeg har smagt det en gang, og det var hjemme hos sin ven, og jeg fik det så dårligt efter. Det tredje fakt, det er, at jeg går kun i sorte bukser. Og jeg ved ikke helt lige hvorfor, men det gør jeg bare. Altså, det er bare noget sådan, det er bare en vane, jeg har. Altså, hvis det ikke er sorte bukser, så jeg skider ikke rigtig at gå i dem. Fjerde fakt, det er, at jeg er allergisk over for rigtig mange ting. Altså, her kommer der lige nogle af de ting, som jeg faktisk er allergisk over for. Jeg er for eksempel allergisk over for pærer, æbler, alle former for bær, ferskner, birkepollen og aller værst lektier. Femte fakt, det er, at jeg elsker at dyrke sport eller motion. Og ja, det er egentlig bare noget, jeg sådan bare godt skal lide, og sådan går til sport rigtig mange gange om ugen og sådan. Og jeg kan til badminton, hvis der ikke lige var nogen af jer, der vidste det. Sjette fakt, det er, at når jeg bliver stor, så vil jeg gerne være fotograf, kok eller komiker. Fordi jeg kan godt lide at sådan underholde folk. Syvende fakt, det er, at jeg ser aldrig nogensinde fjernsyn. Hvis jeg ser noget, så ser jeg YouTube. Og det er nok fordi, at jeg føler sådan lidt, at fjernsyn det er lidt noget, fordi at der kan du ligesom ikke bestemme, hvilken kanal, eller jo, du kan godt bestemme, hvilken kanal der ligesom kommer på, men du kan ligesom ikke bestemme, hvad det er, der kommer på dem, ligesom. Og med YouTube, der kan du bare gå ind og søge, så det er meget nemt. 8. fakt, det er, at jeg hader surslæg. Og ja, altså bare sådan en af de der cola-stænger, som er ikke særlig sure. Dem kan jeg slet ikke spise, altså. Det er virkelig mærkeligt. 9. fakt, det er, at jeg hader at flyve. Altså, jeg har bare den der tanke om, at hver gang man stiller sig ind i fly, så dør man. Men det gør man jo ikke, fordi at det er jo rigtigt, at det er den sikreste, at det ligesom er det sikreste transportmåde. Og så fakt 10, det er rimelig nemt. Jeg elsker at producere YouTube-videoer. Det synes jeg er mega fedt og mega sjovt. Så det var egentlig de 10 facts. Husk like, kommentere og abonner, så jeg bliver rigtig glad. Så ja, håber vi ses i næste video. Hej.